Der er ingenting, der går godt for mig. Altså, der er ikke én ting, jeg kan pege på i mit liv, som, hvor jeg kan sige, i det mindste, så har jeg den her ting, der går godt. Der er nul ting, der går godt for mig på det her tidspunkt. Så jeg begynder jo at blive væk fra skole rigtig meget. Og sidde derhjemme og ryge bong og spille Tekken på min PlayStation. Det flyder mere og mere ud fra, hvad vi drikker i weekenderne, til nu er det sådan rimelig meget hele tiden. Vi lige skal have noget at drikke og ryge. Og det koster jo penge, sådan noget. Og det havde jeg jo ikke dengang, fordi jeg var på SU, og jeg var ikke i stand til at opretholde et arbejde. Så jeg lånte rigtig mange penge. Jeg lånte penge i banken, jeg lånte penge af mine forældre, jeg lånte penge af mine venner. Så bliver jeg smidt ud af min lejlighed, fordi jeg ikke har betalt husleje. Det var lavpunktet for mig. Der var jeg sådan, der skal ske et eller andet. Øjeblikket, hvor jeg tager beslutningen om at lave tingene om, er jo ikke sådan, hvor der altså, kommer lys ned fra himlen, og englene synger. Altså, det var jo fordi, jeg havde det helt af helvede til, og jeg tog en beslutning om, at jeg kan ikke leve sådan her. Mit liv er nødt til at være anderledes. Jeg er nødt til at ændre min situation. Jeg så sådan en fan, kan jeg huske, inde på Jobnet, der bare havde jobs i udlandet. Der var alligevel sket et skift mentalt, hvor jeg var villig til at faktisk tage et arbejde, uanset hvad det var, for at bare komme ud af den situation, jeg var i, fordi det var så ubehageligt for mig på det tidspunkt. Så kiggede jeg, og så fandt jeg nogle forskellige jobs og søgte nogle jobs, og fik så et job som opvasker i Sydfrankrig, på en ø, der hedder Korsika. Det var faktisk et super hårdt job, altså både mentalt og fysisk, men det føles enormt meningsfyldt at gøre, fordi at jeg udfyldte en rolle der, og jeg gjorde det sammen med nogle mennesker, som jeg respekterede og som jeg godt kunne lide, og som havde brug for, at jeg udfyldte den rolle. Jeg manglede også noget erfaring med, hvor godt det føles at levere noget til andre mennesker, som de faktisk får glæde af. Så kommer jeg hjem, og jeg er meget bevidst om, at jeg skal have noget at lave, når jeg kommer hjem med det samme. Fordi jeg skal ikke falde tilbage i alle mine gamle vaner med ikke at lave noget, og mine gamle venner, og de vil gerne lige forbi og ryge en pind og sådan noget, og det skal jeg bare slet ikke. Så jeg tager 2 uddannelser på 2 år, og får et job, og får betalt alle tilbage. Venner og familie og banker og så videre, får betalt alt af, får lukket mine kassekreditter, så jeg ligesom er i nul alle steder. Og får på den måde ligesom vendt det hele om, så jeg ligesom kan starte forfra. Du skal tro på, at det kan lade sig gøre og ændre sig. Og det kan det godt. Og det er ikke for at sige, at folk bare skal tage sig sammen, for det er pisse svært at gøre, og det kommer sikkert også til at tage lang tid. Men bare for din egen skyld. Altså, fordi du kommer til at have det vanvittigt meget bedre, og de mennesker omkring dig kommer også til at have det vanvittigt meget bedre.